Goddag og glæde velkommen til Skærtorsdagens program. I dag skal vi lave 10 runder af 4 armstrækker, 8 jump squats og 12 mountain climbers. Og det er mens min makker arbejder her, så står jeg og laver sprællemand. Og hun laver så 4, 8 og 12 af hver øvelse her. Og lige snart hun er færdig med det, så er det hendes tur, mens jeg går i gang med mine øvelser. Og så kører jeg så armbøjninger, min jump squats, min sprællemand. Sådan skal vi gennem 10 runder begge to. Og det skal vi bare gøre så hurtigt som muligt. Det er okay at holde en pause ind imellem, men prøv at se, om man lige kan finde flow, hvor man kan blive ved med at arbejde hele tiden. Så skal vi nok holde en høj puls igennem det her program. Del 2 af programmet, så hold lige en pause. Der laver vi så en planke finisher, hvor min makker står i planke, og det gør hun al den tid. Jeg er om at hoppe 10 gange over. Jeg giver mig altså god tid til at komme ordentligt over, så jeg er sikker på, at jeg ikke rammer. Når jeg så hopper 10 gange over, jamen så er det hendes tur, så ligger jeg med planke. Og så hopper hun 10 gange over her. Super fint. Sådan kører vi i alt 5 runder. Husk at holde en god pause mellem første del af programmet og den her planke finisher. Husk, der er forslag i teksten på, hvordan du laver det her uden marker. Det kan man sagtens, og det fungerer fuldstændig lige så godt. Ellers så husk at like og del, og have en rigtig god skærtorsdag, og rigtig god træning.